Josefine Vin Aarhus er det simpelt. God vin, god pris. Vi går op i at give en god og kompetent vejledning, om enten det er privat eller erhverv. Vi har byens bedste parkeringspladser. Vi har altid en gratis parkering lige foran døren. Til særlige lejligheder og fester, så tager vi alle uåbne flasker retur med et smil. Vin & Vin i Aarhus, byder velkommen.